Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Forsing, og nu sidder vi her igen. 800 subscribers, det er ikke til at fatte. Vi nærmer os de 1000. Det er helt overvældet i simpelthen, at der er så mange, der sopper. Det er utrolig fedt, og I skal betyde, at det betyder rigtig meget for mig. Ja, selvfølgelig med den tilførsel, der har været her på det sidste i hvert fald, så bliver jeg i hvert fald ved med at lave videoer. Det er en ting, der er sikkert og vist. Og hvis I har nogle forslag, så er I mere end velkommen til at skrive til mig, og kom med et forslag til, hvad ellers jeg kunne gøre, som I vil have interesse i at vise. Om det så er, om jeg skal gå ud i haven og bygge en bivuak og lave en tutorial på det, det kunne da faktisk være meget sjovt. Jeg går lidt og tænker på at måske lave noget vlog, som I kan se, så jeg købt nyt kamera. Det kunne da være fedt nok at tage nogle emner op, der er i hverdagen, inden for gaming i hvert fald. Her på det sidste, der har jeg fulgt meget med Athene, en faktisk verdens bedste gamer, det er han kaldt. Der laver meget i livestreaming af WoW og LOL og alt muligt, og han er simpelthen han er lige samlet 2.000 amerikanske dollars sammen og givet til en gut, der arbejder et sted nede i Afrika. Det synes jeg, det er så fedt gjort. Hvis jeg også havde muligheden, så ville jeg da også gøre det i hvert fald. Men okay, han laver så heller ikke andet end at livestream. Så i hvert fald, det er fedt. Ellers så bliv hængende på kanalen, der sker noget nyt hele tiden. Og jeg arbejder virkelig på at blive bedre med mit videoredigering, så jeg håber virkelig på, at I kan nøjes med det, jeg er kommet frem til indtil videre i hvert fald. Men i hvert fald, vi snakkes ved igen ved 900 subs og 1000 subs, der har jeg en lille overraskelse til jer. Og ja, det er en giveaway. Men i hvert fald, indtil næste gang, hej.